Jeg vil læse fra Et ukendt barn. Jeg er blevet bedt om at læse fra den, fordi den foregår delvis under 2. verdenskrig. Noget af den foregår under 2. verdenskrig, en del af det foregår i København. Og noget af det foregår på et sted for handicappede, unge handicappede, som jeg har arbejdet på. Og det har jeg taget med herind, fordi at vi ved godt, hvad nazisterne de gjorde ved handicappede. Spørgsmålet er, hvad vi gør ved dem. Jeg vil læse. Stedet var en institution for unge handicappede. Af grunde, som jeg ikke kendte, var der ikke så mange unge på stedet. Der var i stedet ældre med svære til middelsvære handicap. Nogle var sengeliggende døgnets 24 timer, andre trillede omkring i deres kørestole ved egen kraft. Stedet blev kaldt for et kollegium. Betegnelsen rummede et håb om aktivitet. Kollegier var for studerende. Studerende var aktive. Bygherrerne håbede, at de beboere, som huset ville komme til at rumme, var aktive, havde en fremtid. Det indgød respekt. Det kollegiemæssige var en bøn om respekt, men respekterede ikke folk, der ikke kunne klare sig selv. Håbet om aktivitet var også et økonomisk håb. Hvis de unge troede på en bedre fremtid, så ville de acceptere at bo på enkeltværelser med fælleskøkken, således som alle mulige andre unge. Hvis de unge var aktive, ville byggeriet blive billigere. Der var ingen af de pågældende beboere, der var aktive. Det var kun få af beboerne, der benyttede husets handicapbil. De fleste holdt sig inden døre. Der var angiveligt ingen, der led af en livstruende sygdom. Der var ingen, der var syge. Beboerne hed beboere, selvom hovedparten var invalideret af et biologisk satansværk. Kollegiet var derfor ikke et hospital for syge. Det var et hospital for folk, der aldrig blev raske. Sådanne hospitaler bar smukke navne. Rosenhaven, Kløverengen. Dette sted var parfumeret efter lignende sædvane. Vi kunne kalde det Blomsterkollegiet. Gitte førte mig... Vil du tage den? Okay, så bliver jeg vist rundt af en plejer, der hedder Gitte. Gitte førte mig rundt til beboerne. Vi trak halv- og helnøgne kroppe rundt i sengene. Der var køn overalt. Stinkende, runkende kønsorganer, der flaprede rundt om på kroppene. Gitte havde kittel på. Hun lød sig ikke mærke med noget. Kønnet blev grebet professionelt an. Det blev vasket, spulet, gnedet ind i salver, og derefter blev det pakket bort igen. Der blev af til sat pornofilm på hos de yngste af de mandlige beboere, der ved hjælp af et sindrigt system af pinde, puder og gribetænger formåede at tilfredsstille sig selv. Personalerne gav diskret tegn til, at man ikke skulle forstyrre. Når man gik forbi, kunne man høre den industrielle stønnen bag den halvt lukkede dør. Filmene blev kun sat på, når der ikke var besøgende på kollegiet. Det faste personale forholdt sig til beboernes seksualitet med stor forlegenhed såvel som tvivl. Var det nu det rigtige at lade dem dyrke den sex, der lod sig gøre for den enkelte beboer? Eller var det bedre at lade, som om kønsdriften ikke eksisterede på folk med seriøse handicap? De fleste af personalerne hældede instinktivt mod det sidste, men lod ud af til rationalet få det sidste ord. Også handicappede skulle tilstedes et sexliv, uanset hvor kummerligt det måtte være. I princippet. Men handlede det om en udefrakommende forhutlet mand, der charmerede sig ind på en ung spastiker med brysterne siddende på rette sted, uanset forkrøbling, så synes det at være under den respektgrænse, som det kvindelige personale satte på egne vegne. Det blev i deres øjne til, at han udnyttede den stakkels unge handicappede. Han omfattedes ikke af den kunstige respekt, som de havde tildelt den unge beboer. Han var i deres øjne ikke andet end en ussel person, der ikke kunne få sex andre steder, uanset at pigen heller ikke kunne. Han fik efterfølgende forbud mod at vise sig på Blomsterkollegiet fremover. Personalerne diskuterede af og til brug af ludere, fordi af de mandlige beboere, der kunne have glæde af det. Der var opstået en niche for ludere specialiseret i plejehjemsbesøg. I tidsskrifter og aviser omtales disse ludere som venligt forstående over for handicappedes særlige behov. På Blomsterkollegiet var man aldrig gået så vidt som til at bestille en af disse ludere.
De ansattes forlegenhed var den største hindring. Hvordan skulle man forholde sig til denne person, når hun ankom til plejehjemmet? Hvad ville de pårørende ikke tænke, hvis de stødte ind i en luder på stedet? Man kom aldrig længere end til at diskutere emnet. At handicappede skulle tilstedes et seksualliv, var der ingen tvivl om. Man vidste bare ikke, hvordan. Ja. Og så læser jeg fra et helt andet sted i bogen. For nogle år tilbage tog jeg til Tyskland for at interviewe tyske østfrontsoldater. Det var både almindelige Wehrmachtssoldater og Waffen-SS, og mit plot, det var egentlig ganske sådan forudsigeligt. Jeg ville høre, hvordan det kunne være, at de fortsatte med at kæmpe den her krig her for ham her Hitler, når de udmærket godt vidste, hvad der foregik bag fronten. En af de personer, som vi interviewede, var en frontsygeplejerske, den eneste kvinde i hele projektet. Hun havde sendt os en bog, hvor hun forklarede, hvordan hun havde behandlet tyske sårede på lige fod med russiske sårede ved den østfronten. Da vi så kom ned til hende, der skete der noget helt andet, end vi havde forudset. På vejen tilbage i bilen, der kunne vi ikke huske, hvad det var, der var sket, og der diskuterede vi det så. Og nu kommer vi så til nogle år efter, så diskuterede vi så, hvad det var, der var sket, og det er det, jeg så skriver om her. Besøget var forberedt gennem den bog, hun havde tilsendt os på forhånd. I bogen skrev hun, hvordan hun havde plejet sårede ud fra de principper, som Røde Kors holdt i hævd. Hun skrev for eksempel, at en smuk, ung russisk soldat havde udåndet i hendes arme, efter at hun forgæves havde forsøgt at redde hans liv. Hun skrev, at hun havde passet både tyske og russiske soldater. Det lød alt sammen meget smukt, og vi var venligt indstillet på vejen hen til hendes hus, der lå idyllisk op ad en granklædt bakke. Huset var bygget af svær, mørkt barset træ med udskæringer. Det fik os til at tænke på eventyr af brødrene Grimm. Vi følte os på besøg i den tyske mytologi. Det kom ikke som nogen overraskelse for os, at kvinden var smuk og sirligt klædt. Hun så ud til at være glad for vores besøg. Og så kan jeg ikke lade være med at lave en parentes her, for vi tror at vi skal rundt til de her normale mennesker. Vi troede, vi skulle besøge almindelige Wehrmachtssoldater, men nogle gange så kommer vi ud for noget, som vi simpelthen ikke er forberedt på. Blandt andet var der en Waffen-SS-soldat, som da vi begyndte at filme, så trak han sin t-shirt op over kroppen og viste os sin SS-tatovering under armen. Så strakte han armen frem, og så begyndte han at synge Horst Wessel-sangen, grædende. Det var sådan nogle ting, vi ikke kunne bruge i filmen. Jeg fortsætter med Elke. Elke viste os rundt i stueetagen. Det så ikke ud til, at der var noget, der var ændret siden 2. verdenskrig. Høje, mørkbejsede paneler flugtede væggene overalt. Svære egetræsmøbler dominerede rummene. Langs væggene reoler, der var fulde af bøger. På en kaminhylde stod et portræt af hendes afdøde mand. Han havde kasketten på sned. Han faldt ved Kharkov i 1942. Hun havde ikke været gift siden. Hun gav kaffe og småkager. Jeg kom til at tænke på min mormor. Den måde, hun pakkede småkagerne ud af pakken på. Det knitrende cellofan. Uvandtheden med plastik. Hun lagde småkagerne på en tallerken. Vi fik serveret kaffen i små blomsterdekorerede kopper. Der var sukker i en lille sølvskål. Antonio og jeg pakkede optageudstyret ud inde i stuen. Kasserne med kamera, rødhætter og stativer så os om for at finde den rette vinkel. Elke gav os lov til at skubbe det tunge egetræs spisebord til side, stolene med den grågrønne polstring. Hun skulle sidde i den lænestol, hun bedst kunne lide at sidde i. Elke gik ud på badeværelset for at nette sig, mens vi gjorde klar inde i stuen. Jeg afprøvede kameraet for at se, om det virkede. Antonio holdt papiret, så vi kunne indstille hvidbalancen. Lyden blev slået til. Vi kontrollerede, at vometrene slog ud, som de skulle. Antonio tog plads i Elkes lænestol og sagde et par ord til mikrofonen.
Elke satte sig fornøjet i lænestolen og prøvede forskellige attityder af. Hun kiggede på linsen, på mig, på Antonio. Jeg spurgte hende, om hun var klar til at tale med os. Hun nikkede. Antonio satte sig ned ved siden af mig. Sådan som jeg huskede det, begyndte interviewet nogenlunde som det plejede. Elke fortalte sin historie i kronologisk orden og bevægede sig fra barndommen frem mod krigens begyndelse. Det var sådan, vi brugte at få veteranernes tunger på glæd, at lade dem fortælle fra begyndelsen på den måde, som de nu foretrak. Nogle gjorde meget ud af barndommen, fortalte gaderne om faderen, som de oftest respekterede og så op til. Andre gik direkte til tiden i Hitlerjugend med fokus på korpsånd og spejderliv. Elke gjorde ikke meget ud af nogle af delene. Hun koncentrerede sig om den begejstrede stemning, hun havde oplevet før krigen. Hitler bragte orden og selvtillid til Tyskland. Med ham fulgte fremgang og optimisme. Hendes beretning skilte sig i den henseende ikke væsentligt ud for de øvrige veteraners. Mens vi til at begynde med at have stusset over den frihed, hvormed veteranerne åbent berettede om deres førkrigsbegejstring for Hitler, så havde vi efterhånden lært at tage som tegn på, at de var i stand til at skelne mellem forskellige aspekter og perioder af Hitlers virke. Afskaffelsen af arbejdsløshed var positiv. Indgreb mod den økonomiske depression var positiv. Troen på Tysklands fremtid var positiv. Oplevelsen af alt dette positive var genuin, selvom det i vore øjne forudsatte aktiv fortrængning af andre af Hitlers temaer og handlinger, også handlinger, der havde fundet sted i tiden op til krigen. De fleste undskyldte sig med ungdommens begrænsede horisont, med det gøbelske propagandaapparat, samt med den almindelige fortielse blandt voksne af, hvad der i virkeligheden foregik. Elke var sød og imødekommende, men efterhånden som vi nærmede os selve krigen, blev hun mere og mere reserveret. Bogen om hendes oplevelser som lazaretssygeplejerske ved fronten koncentrerede sig fortrinsvis om selve krigsperioden. Vi havde derfor forventet, at hun fortælle ubesværet for denne periode. I stedet blev hun mere og mere formelt. Vi undrede os. Antonio begyndte at spørge til konkrete episoder fra bogen. Livligheden i hendes ansigt forsvandt. Hun svarede i korte, uengagerede sætninger. Jeg forsøgte mig med den gribende episode med den døende russiske soldat. Hun svarede mat, at der af og til kom russiske sårede ind på lazarettet, men forsøgte at behandle dem så godt som det efter omstændighederne lod sig gøre. Antonio og jeg skottede til hinanden. Elke så på os med et stift smil. Hendes fortællelyst var forsvundet, som dug for solen. Sådan som jeg huskede det, skete der i det efterfølgende dette. Der opstod en pinlig pause. Vi anede ikke, hvad vi skulle spørge hende om. Elke syntes ikke at være villig til at fortælle noget af det, vi var kommet for at høre. Pludselig lænede Antonio sig forover og kiggede hende dybt i øjnene. Han spurgte, undskyld, kan de lide løjtnanter til hest? Jeg turde knap tro mine egne ører. Løjtnanter til hest. Vi så alle en rank, sortklædt SS-officer for vores øjne, poserende højt til hest på et officielt billede. Elke så forvirret ud. Antonio smilede til hende. Jeg spekulerede på, om han var klar over, hvad der ville komme. Om et øjeblik ville interviewet være afbrudt. Vi ville pakke tingene sammen, mens Elke skjulte sig i køkkenet. Hun ville ikke sige farvel. Vi ville køre bort i tavshed. Antonio gentog til min skræk spørgsmålet for at være sikker på, at hun havde hørt det. Jeg så på hende. Det havde hun. Jeg begyndte at fingerere ved stopknappen. Jeg ærgede mig over, at interviewet allerede var slut. Vi var knap kommet i gang, og så måtte vi rejse igen. Elke så usikkert på os. Så brød hun ud i et overraskende smil. Med en lykkelig pibende stemme sagde hun, at hun godt kunne lide løjtnanter til hest. Interviewet tog nu en helt ny retning. Antonio forfulgte målbevidst sporet, i det han så ud til at være overbevist om, at hun ville have svaret ja. Jeg undrede mig over, hvilken del af sin hjerne han havde anvendt for at finde dette spor. Elkes begejstring var øjeblikkeligt vendt tilbage. Hun fortalte beredvilligt, at det var forelskelse, der havde ført hende til fronten, og ikke trangen til at hjælpe syge og døende. Hun sagde, at hun havde været fascineret af det mandige i uniformen, af krigen. Det var spænding og romantik,
der havde trukket i hende. Intet andet. Jeg erkendte allerede under interviewet, at vi ikke kunne bruge denne pusseløjerlige samtale til noget som helst. Men det var spøjst, mens jeg stod på. Det viste sig senere, at Antonio havde slået flere af de ting, der befandt sig i rummet sammen. Først billedet af den afdøde mand, iklædt den stærkt erotiserede uniform med SS-runer på reverset. Dernæst en bog, som han under interviewet havde fået øje på i reolen, et værk af den kontroversielle revisionist David Irving, der på forfalsket videnskabeligt grundlag havde konkluderet, at holocaust ikke havde fundet sted. Bogen havde tilsyneladende bevirket, at Elke efterfølgende fandt sin egen apologi, bogen om hendes indsats for det gode for fronten, overflødigt. Hun fandt det ikke længere nødvendigt at markedsføre sin uskyld ved den. David Irving havde løftet byrden af hendes skuldre. Og så forklarer hun så, hvad det er, David Irving har sagt, nemlig at der kun døde 60.000 jøder i koncentrationslejrene, samt at disse døde af naturlige årsager. Det er, hvad hun har læst. Og så overnatter vi hos hende op på første salen, som er indrettet som mindestuen for manden, SS-manden deroppe. Så ligger vi simpelthen i hans seng sammen med alle hans uniformsdele på det. Ja, det er, hvad jeg vil sige. Tak for det.